dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert det her. Så, kom så. Og gæster. Det vil lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet op i det her. Ude at opdage verden. Velkommen til. Det er Jan, og i dag der vil jeg prøve at vise jer noget med de gamle bygninger her. Det her, det kaldes et tavl, og det skal vi prøve at have muret ud. Og så har jeg målt op, så det passer. Så har jeg sådan et overblik over, at skifterne her, de passer. Og det er genbrugssten, som I kan se, og det er vidt forskellige tykkelse. Men man kan jo godt justere det, så det kommer til at passe. Og til det, der bruger jeg noget lermørtel. Og det er faktisk noget af det allerældste byggemateriale, man har. Og det har man brugt i, ja, lige siden at mennesker, de boede i små hytter og sådan noget, ikke? Fordi det er ler, og så er det grus. Og det er rigtig godt. Det bliver stærkt, når det er først tørret op. Så, men vi prøver at gå i gang. Ser vi her. Ganske enkelt. Så skal vi lige... Skal stenene lige hugges til. Det passer meget godt med en hel og en halv. Se, så passer det jo. Ja, man starter med den hele herover, så får man et forbandt, der her halvstensforbandt. Og det er faktisk noget af det stærkeste, man har. Sætter lige lidt kalk. Se. Nu har jeg jo meget øvelse i at bruge sådan nogle værktøjer her. Så. Men det kan sagtens læres. Se. Så er vi klar igen. Lige at sætte på her. 56, og her der er 56,1. Så det er da godkendt. Jeg synes, det er fascinerende, at sådan en gammel mørteltype, altså lermørtel, den stadigvæk kan bruges i dag. Og med et godt resultat, så den kan jeg da klart anbefale. Altså det er til bindingsværk, der er det faktisk fint, fordi det kan sådan arbejde med, og det kan give sig lidt, ikke? Så i forhold til, hvis det havde været cementmørtel, eller en anden stærk mørteltype, den giver sig ikke. De små her, de kaldes stusfuger. Og det her, det er en legefuge. Så skal det her lige gøres færdigt også. Og lige trykkes. Det er vigtigt, at fugerne de lige bliver komprimeret lidt. Fordi det er det svage led. Den her er stærk jo ikke, men fugen er det svageste. Så tavlet, murværket her, det skal være fyldt helt ud. Det er meget vigtigt. Og så bruger jeg lige murskeen til at holde med. Så. Nemt og elegant. Og så trykker jeg lige lidt ind, så der er plads til et filselag her. Det viser jeg senere. Og igen så
skal vi lige kunne se tømmeret også. Kanten af tømmeret er også vigtigt. Og så er det jo nemt lige at trykke furerne. Nu de er stadigvæk lidt bløde. Så skal det bare lige sætte lidt. Så kan det faktisk filtes. Så fik jeg muret tavlet. Og som I kan se, det var jo meget nemt. Og til dem, der har interesse i det, så er der også en film om at filse. Der skal sådan et tyndt lag på. Men det kan I prøve at se med på. Tak for den gang, og kan I have det godt.